dag, der skal vi kigge på vores største... Om hvor krasser et eller andet sted, eller var det bare... Og Emilie, Martin B, Bob, Ulla og Martin B. Okay, godt. Så du fjernede det simpelthen for det for, til at stoppe med at krasse? Altså, jeg er med at sove meget tilfreds med mit hår. Emilie, Martin B, Bob, Ulla og Martin B. Hvornår får man egentlig hår på den nedre del af kroppen?